I navne- og nummererhverv påbegyndes en søgning ved at indtaste relevante værdier i søgefelterne. Du kan fx søge på brancher ved at benytte det såkaldte branchetræ i modulet for salg og marketing. Her åbner vi information og kommunikation og vælger at udgive virksomheder. Vi angiver desuden et minimum antal ansatte. Her har vi skrevet 50. Når du har indtastet de ønskede værdier, står du med et samlet søgekriterium. Det er det kriterium, der søges på. Du kan indtaste værdier i alle moduler, basis, salg og marketing og økonomi og regnskab, og stadig have et komplet overblik over dine indtastninger. Undervejs i din søgning kan du på kuben se, hvor mange emner, der matcher det indtastede kriterie. Kuben kan spare dig for en masse unødvendige klik. Du kan klikke på søg i både top og bund. Alternativt kan du også taste på retur. Når du har valgt søg, kommer du ind på søgeresultatet med en overskuelig liste over dine resultater. Ønsker du at tilpasse dit søgekriterium og f.eks. indsnævre det yderligere, klikkes på tilret søgekriterium. Du kan specificere din søgning nærmere ved at angive flere værdier, f.eks. ved at tilføje geografisk eller økonomisk data ved at markere relevante bokse i bunden af sitet. Her markerer vi hovedselskaber. Bemærk, hvordan tallet i kuben ændrer sig ved markeringen. Hvis du inden for søgeresultatet klikker på fanebladet Søgning, bliver alle indtastede værdier fjernet. Du kan nu klikke på Gentage sidste søgning, og du vil komme direkte ind i søgeresultatet fra din sidste søgning. Igen spares du for unødvendige klik. Har du oprettet en brugerprofil, kan du gemme kriteriet ved at klikke på Gem kriterium. Du skal nu angive et relevant navn og klikke på Gem søgekriterium. Skal du genbruge et gemt søgekriterium, klikkes på Hent søgekriterium. Du skal nu klikke på det søgekriterium, du vil hente, og derefter klikke på Hent søgekriterium. Så simpelt er det at gennemføre søgninger i den nye version af navne- og nummererhverv.